Vi mener, at 2014 bliver det bedste år for global økonomi siden 2010, anført af et temmelig stærkt USA og et fornuftigt Europa. Men det bliver ikke uden udfordringer, og nogle af de her udfordringer, det er for eksempel tilbagerulningen af de store opkøb af obligationer i USA, det er vækstudfordringer i Kina og emerging markets, og det er de politiske udfordringer i Japan. Den amerikanske centralbank er begyndt at rulle de store obligationsopkøb tilbage. Det er der nogle mennesker, der er bekymrede over. Det er ikke noget, der bekymrer os særlig meget. Grundlæggende set så sker det simpelthen, fordi økonomien er stærk nok til at klare det, og centralbanken signalerer stadigvæk, at renterne, den ledende rente, vil forblive lave længe endnu. Meget store mængder af de penge, der er blevet printet, så at sige, de er endt tilbage i Federal Reserve selv, altså centralbanken, og nogle er selvfølgelig røget i de finansielle markeder. Men grundlæggende set, så tager det ikke væk fra en helt speciel pointe, nemlig at der bliver stadigvæk bygget for få boliger i USA, der bliver stadigvæk købt for få biler, og virksomhedernes investeringer, de er stadigvæk for lave. Så grundlæggende set, så er der masser af muligheder for at vokse i USA, og vi vurderer rent faktisk, at det her amerikanske opsving kan gå hen og blive, netop fordi der er så meget ledig kapacitet, det længste i amerikansk historie på den anden side af 2. verdenskrig. I forhold til 3% vækst i USA, så lyder 1-1,5% vækst i Europa ikke er specielt meget. Men det, der er forskel mellem de to regioner, det er, at USA stadigvæk har en væsentlig lavere ledighed, end vi har i Europa. Det er selvfølgelig grundlæggende set kedelige nyheder, men for virksomhederne betyder det, at der ikke bliver pres på lønningerne. Og det betyder omvendt, at virksomhederne sandsynligvis vil være i stand til at hæve deres profitmarginer i 2014 og 2015, hvor vi i bedste fald vil se marginerne være flade, måske endda falde lidt i USA. Det betyder sammenlagt set, at vi forventer, at europæisk indtjening i 2014 vokser med mindst 10%, hvor i USA der ser vi en indtjeningsvækst på 8-10%. Så selvom det er lav vækst, så er det altså ganske gode nyheder for europæiske virksomheder. Den ekstremt lempelige pengepolitik i Japan og den meget lempelige finanspolitik har tydeligvis fået gang i væksten i Japan igen. Det store håb er, at der nu også bliver gennemført reformer, for de to andre ting, det er ikke noget, der var ved. Vi har altid været, og vi er stadigvæk skeptiske omkring politikernes vilje til at implementere de her svære reformer. Og det betyder altså med udsigt til stram finanspolitik i 2014 og 2015, at vi er skeptiske omkring Japan. Der har været en masse uro på de finansielle markeder, specielt i de nye markeder her i starten af året. Den primære drivkraft efter det her, efter vores vurdering, det er markant sværere vækst i Kina, symboliseret ved en faldende erhvervstillid, end mange havde forventet. Vi mener grundlæggende set, at det her er gode nyheder, fordi det er udtryk for, at udlånsvæksten er ved at komme ned. Vi mener, at udlånsvæksten skal længere ned, den har været alt for høj i lang tid. Og det betyder, at vi ser efter mere svaghed i emerging markets og Kina her de næste par måneder. Men forhåbentlig så kommer udlånsvæksten ned, forhåbentlig så fortsætter de med at gennemføre reformer, og så bør emerging markets stabilisere sig i løbet af foråret.